Yes, god tirsdag aften. Jeg har været smut i Lidl. Så lad os lave en skål chips. Det er salt og skor. Og det er bare lagt til sådan noget, så bacon chips også okay. Så købt en pose Snickers. Og så købt popcorn. Popcorn og købt noget majsole, fordi der olivenolie smager mega rigtig dårligt. De koster så 25 kroner, som om det faldet, de faldet lidt i pris. Så, jeg fik jo min førtidspension i dag. Førtidspension i dag. Vi betalte regninger i morgen, så bare vi skulle være lidt forkert mod selv det. Men jeg går ind og opdukke det her nu. Jeg vil nå ind og gerne vil se Star Trek. Jeg er lige på sidste episode af sæson 6, så